Bevis for vinkelsum i en trekant. For at bevise, at vinkelsummen i en vilkårlig trekant er 180 grader, skal vi tegne lidt supplerende linjer til trekanten ABC. Først så tegner vi en linje parallelt med BC igennem A, altså her. Derefter forlænger vi linjestykkerne BA og CA, så de skærer den parallelle linje her og her. Vi ved, at de to vinkler A og A er hinandens topvinkler og derfor lige store. Det er her og her. Vi ved også, at ens liggende vinkler ved parallelle linjer er lige store. Af her og her. Og lige nu her og her. Derfor kan vi vise, at vinklerne C og B ligger på hver side af A. Vinklerne CAB ved den parallelle linje danner en lige vinkel, og vi ved, at en lige vinkel altså er 180 grader. Derfor er summen af de tre vinkler A plus B plus C lige med 180 grader.